Hej og velkommen til endnu et afsnit af Livet efter reality. I dag skal vi interviewe Natasha, som har været tidligere Paradise-deltager for 3 år siden. I dag arbejder hun hos Roskilde Brandvæsen. Se hvordan det går med hende her. Hej Natasha, godt at se dig igen. Nu er vi jo kommet her hjem i dit køkken, og så skal vi interviewe dig og se et klip fra dit arbejde senere. Så er du frisk på det? Nej, jeg havde ikke råd nok til at betale husleje, jeg havde ikke råd nok til el, jeg havde ikke råd nok til varme og så videre. Det var noget rigtig lort faktisk. Jeg har ikke fået noget job, det er først fået her inden for et halvt år siden, hvor jeg blev ansat her i Roskilde Brandvæsen. Hvor jeg ryddede op for dem faktisk, der var ikke noget andet overhovedet. Altså. Så hvordan er det at gå fra at få så meget opmærksomhed på Paradise Hotel, og så komme tilbage til 3 års arbejdsløshed? Jamen, altså det er rigtig nederen, men der er jo ikke nogen udenfra, der lægger mærke til det, hvis du ved, hvad jeg mener. Der er ikke nogen, der ved, at der er ikke noget arbejde, der er ikke nogen, der ved noget. De mennesker, der ser reality, de ser det jo bare som folk, der er kendte nu. Altså, jeg er kendt, så jeg har det hele, jeg har penge, jeg har alt. Men tak fordi du gad deltage i programmet, og tak for i aften. Skal vi ikke se nogle af klippene fra dit arbejdsplads? Jo, det kan vi godt. Se med her. Så det er så mit job. Og det sygt, at jeg har aldrig været med på et program. Jeg siger, prøv at se, altså, helt ærligt. Er du morsbud? Altså, folk de tror, man bliver rige og berømt af at lave reality. Det kan fortælle, det gør man. Lige nu der lever jeg faktisk af, jeg får børnepenge. Men ellers så er det faktisk ufølt, at jeg får penge af. Generelt synes jeg bare ikke, tv-selskaber er særlige. De har ikke rigtig lyst til at betale. Der er altid undskyldninger for, hvorfor man ikke kan få løn. Der er bare nogle ting, jeg ikke kan forstå. Hele kameraholdet får løn. Hele redaktionen får løn. Men dem, der leverer varen, de kan ikke få noget. Og os, der ligesom er varen, der vil jo ikke være tv, hvis vi ikke var her. Så vil der ikke være noget for at kunne se. Skide godt. Det er skruelåg. Det vil vi skal også sende. Ja. Hele vin og i 2 år. Der kører det sådan. Det var en nemt. Du er kendt jo, du har sikkert masser af penge. Jeg har faktisk ikke et stykke penge, for jeg har ikke noget arbejde. Så jeg ved ikke, hvor det er. Så det kommer til at anmelde det her. Altså, jeg er meget skeptisk. Så mange mennesker der. Det er helt crazy. Det er fandme ligesom at være med i Paradise igen, når der står så mange nede foran en start. Det er dog ikke mig, de råber efter det i dag, men det gjorde de for 4 år siden. Jamen, alle unge mennesker vidste, hvem det var. Og alle skreg sådan der efter en, på en, sov foran en opgang, når telefonfis ringede til dig. Ja, nu er der kommet så mange reality-stjerner efter. Eller deltager, vi kalder dem stjerner. Men i gang med, så kunne jeg også godt tænke mig at prøve det. Min økonomi ser ikke skide godt ud endnu.